Nu skal I høre, vi skal ind til Majken nu her, og hun er en 22-årig kvinde, som i går aftes blev indlagt på grund af ubehag, og vi er ret sikre på, at det skyldes hendes forhøjet blodtryk. Hendes blodtryk i går, da hun blev indlagt, det lå på 145/95, og det er rimelig højt, når man tænker på, at hun ellers er sådan en ung og rask kvinde. Og vi tror, at det her høje blodtryk, det skyldes noget stress på hendes studie. Når man ligesom måler det her blodtryk her, så er det faktisk det arterielle blodtryk på den arterie på højde med hjertet, som man måler. Så derfor er det vigtigt, at personen sidder ned eller ligger ned og i hvile. Eller ja, sidder ned og i hvile. Så lad os gå ind til Majken en gang. Hej Majken! Hej. Hvordan har du sovet nat? Jeg har sovet rigtig godt. Har du hoppet rundt eller været ude at løbe lige herinde de sidste 10 minutter? Nej, jeg er lige vågnet, så jeg har ikke været ude. Så du heller ikke noget for din morgencigaret endnu, eller hvad? Nej, jeg har ikke. Nej, okay. Hvordan ligger du med benene? Er de krydset, eller? Nej. Det er jo ordentligt. Bare ligger klart hele dagen. Jeg tænker lige, vi måler dit blodtryk igen her til morgen. Ja. Ja, det er ordentligt. Så hvis du lige stikker med den ene arm. Ja, hvordan har du det ellers her til morgen? Har du bedre i går? Jeg har det meget bedre end i går. Ja, det er godt. Ja. Det ser meget, meget fint ud. Du har fået sovet godt. Dog. Ja, det har jeg. Har du lidt appetit her til morgen også måske? Ja, jeg synes faktisk godt, at jeg måske kan klemme lidt noget. Ja, nu skal du høre, vi tager lidt blod, så kan jeg gøre, at de snakker. Det var endnu lavere i går. Ja, det var jeg ikke. Ja. Så kan vi måle dit blodtryk. Lige nu der ligger det faktisk på 130/80, så det er noget bedre, end det var i går aftes. Okay, hvad betyder det? Jamen, man kan faktisk, altså, hvis jeg kan forklare det, så er det det højeste tal, 130, det er det systoliske blodtryk. Og det angiver ligesom trykket lige efter, der har været den stillesystole. Og den her normalværdi for det, det er mellem 100 og 140 millimeter pixel for en voksen person. Ja. Det er lille tal, i det tilfælde 80, det er det diastoliske blodtryk. Okay. Og det angiver det laveste tryk, der er i arterierne. Ja, og det måles ligesom på slutningen af det blodvæsen, altså efter hjertet. Ja. Ja. Og normalt fordi for det her, det er mellem 60 og 90. Så man kan sige, at du ligger vældig fint inden for normalværdierne. Altså 130/80, det er inden for normalværdierne. Det er stadig med lidt højt, når man tænker på, at du er overrask og så videre. Så derfor vil jeg bare sige, at du skal altså passe lidt på dit blodtryk. Passe lidt på dig selv. Slap lidt af med og alt det her stress og så videre. Og så tænker jeg, at du måske eventuelt kan få en blodtryksmåler med hjem. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Ja. Ja. Hvis det giver lidt tryghed og sådan noget. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Jamen, det er bare og så skal jeg nok prøve at slappe lidt af. Det er godt. Det er jeg glad for. Hej med jer. Vi skal ind til Solange, og Solange hun har et dårligt hjerte og blevet indlagt her for et par dage siden. Hendes puls har været ret høj siden hendes indlæggelse, og nu skal vi så ind og måle den igen i dag for at se, om det bliver bedre. Hendes tachykardia kan eventuelt skyldes en forstyrrelse af hjerterytmen, som også hedder arytmi. Vi har valgt at have fokus på pulsen, da pulsen fortæller rigtig meget om hjertets hastighed, hjertets arbejdshastighed og hjerterytmens regelmæssighed og hjertets muskelstyrke. Pulsen er det, der sker hver gang venstre ventrikel har systole og presser en portion blod ud i aorta. Hej Solange, hvordan har du det i dag? Jeg føler mig meget svag og træt. Og så har jeg det svært ved at trække vejret. Jeg kan give dig en iltmaske på bagefter, efter jeg har taget din puls. Er det okay? Jo tak. Så tager jeg din puls på arteria radialis, og jeg vil høre, om du har hvilet dig sådan cirka 10 minutter inden her. Ja, det har jeg. Det har du. Det var godt. Så måler jeg lige din puls. Og du må sige til, hvis det er, at det bliver ubehageligt. Thank you.
glas, det som det her, det giver et halvt minut, så jeg ganger det med to. Og hvad får det til? Det er 82 slag per minut. Og det er sådan, det er blevet meget lavere, end hvad det var i går, da vi tog det. Men det er stadigvæk lidt højt. Nu tager jeg lige en iltmaske på dig, er det okay? Hvad er en normal puls? En normal puls, den ligger på sådan cirka 60-80 slag per minut. Ja. I går da jeg hørte, der er nogen af sygeplejerskerne sige noget med tachycardia. Hvad er det for noget? Ja, det er egentlig forhøjet hvilepuls, som ligger sådan over 100 slag per minut. Ja. Okay. Har du fået svar på alt det, du søgte? Så tager jeg den her på dig, er det okay?